Velkommen til News. I dag skal vi snakke om internetproblemer, som plager os alle. Derfor har vi været ude og interviewe Søren Tipsmark. Derefter skal vi kigge på lovforslaget, hvorvidt topskatten skal fjernes eller ej. Derfor har vi interviewet formanden for Enhedslisten, Tobias Arndal, og han forklarer lidt om, hvad topskat er. Derefter skal vi have lidt sport. Vi har været ude ved Aarhus Fodboldakademi, ud og interviewe træner og fodboldspillere. Hvordan er internetforbindelsen hos jer her til daglig på Ore? Jeg synes, det fungerer meget fint. Der er ikke så mange problemer. Du har ikke været ude for, at internettet det svækker nogle gange? Gør det nogle gange, men det er ikke så slemt. Det har ikke voldet nogle problemer, sådan, hvis man har siddet og lavet nogle lektier eller andet på internettet? Nej, ikke store. Super, tak. Hvordan har internetforbindelsen til dagligt været hos jer? Den har været dårlig. Okay. Har I prøvet sådan, at internettet det svækker, eller hvordan? Ja, meget. Det falder helt fra. Har det voldt nogle problemer for jer, sådan, mens I måske har lavet nogle lektier eller noget? Ja, meget i skoletiden, så er der nogle gange været problemer med internet. Okay. Tak. Jeg er Søren Tipsmark, som er IT-mand på Ore. Søren. Vi har været rundt på Ore Mark for at forhøre os om, hvorvidt eleverne synes godt om internettet eller ej. Vi har fået delte meninger. Der er folk, der oplever at blive smidt af, og det ene eller det andet. Kan du fortælle os lidt om internettet, om hvordan det kan lade sig gøre, at vi bliver smidt af? Jamen, det er simpelthen så glad for, at du spørger om. Det der sker, det er, at når man prøver at logge sig på, så kan man risikere at komme på et access point, som er længere væk end det reelle access point, du skulle være på. Og det kan så resultere i, at du bliver enten smidt af, eller du har langsommere hastighed. Men faktisk viser vores målinger, at vi har aldrig haft en hurtigere hastighed end nogensinde før. Så jeg kan ikke andet sige, end vi arbejder døgndrift, og vi sidder med eksperterne, og vi gør, hvad vi kan for det her til at lykkes hurtigst muligt. Okay, tak for det så. Goddag og velkommen til dig, Tobias. Vi har dig i studiet i dag, fordi vi skal snakke lidt om topskat. Det er det, der er ret meget omtale om i medier, hvorvidt det skal fjernes eller ikke skal fjernes. Kan du prøve at forklare lidt om, hvad er topskat? Jamen altså, hvis vi skal det helt ud i pap, så er topskatten sådan set bare, at dem, der tjener flest penge, skal betale mest i skat. Der er jo så nogen, mest på den liberale side, der vil mene, at topskatten den simpelthen skal fjernes. Og det vil betyde, at så har vi så fået en udmelding fra Morten Østergaard, vores allesammens finansminister, at det vil koste os 10,6 milliarder. Der er så flere liberale vismænd, som mener, at det faktisk er gratis, og vi faktisk ovenikøbet kan tjene penge på at fjerne topskatten. Hvad vil du sige om det? Hvad mener du om det? Jamen, så først så mener vi hos Enhedslisten, at topskatten det er et afgørende led i den progressive skattesystem. Og det vil sige, at hvis du tjener flere penge, så har du også et større ansvar. Og så derfor skal du betale mere skat for at bidrage til fællesskabet. Men hvorfor, i bund og grund, hvorfor er det topskatten ikke skal fjernes? Jamen hos Enhedslisten, der mener vi, at det er et stort minus, hvis den danske befolkning får større ulighed mellem befolkningen. Og så er der jo folk, der snakker om, at man vil få mere beskæftigelse ved at fjerne topskatten. Og der mener vi hos Enhedslisten, at den kan man få andre steder fra. Siden vi ikke kan fjerne topskatten, hvilke andre veje vil du mene, vi kan gå for at simpelthen skaffe den her beskæftigelse? Jamen, vi mener jo som sagt, at topskatten bidrager til større lighed og velfærd i befolkningen. Og vi kunne få beskæftigelse via andre måder, eller via andre veje, som sygefravær og inddragelse af udstødte grupper på arbejdsmarkedet. Tak til dig, Tobias. Det var godt at have dig inde i studiet, og så er vi jo blevet lidt klogere på, hvorfor topskatten ikke skal fjernes. Jeg er her i dag med Tobias Arndal fra Ore Fodboldakademi træner. Nogle kilder siger, at der er lidt knas i økonomien. Rammer det jeres fodboldklub? Det gør det selvfølgelig helt sikkert. Vi har nogle ambitioner her i klubben, som gør, at vi måske ikke kan opfylde dem med økonomien. Vi har måske nogle faciliteter her på skolen og på vores fodboldakademi, der gør, at
at vores ambitioner ligger så højt, og på grund af økonomien kan vi ikke få udfyldt de her ambitioner. Alle holdene her på ORA ville have haft stor gavn af en ny kunststofbane. Selvfølgelig kan vi godt spille fodbold, og vi bliver ved med at holde humøret højt, og vores moral er stadig god. Jeg tror ikke, der er nogen på holdene, der tænker over, at økonomien den ser slem ud, men det kommer. Det kommer. Der er en enkelt individ, at økonomien den er lidt hård lige for tiden. Jamen selvfølgelig rammer det os, der er nedskæring i løn og sådan noget, men jeg ved ikke, der er også nogle fodboldfaciliteter, træningsfaciliteter, som vi går glip af, men det er bare sådan det er. Vi tager det med, og så må vi jo se, hvad fremtiden har at byde på. Ja, tak. Tak fordi du så med, og fortsat god aften.